Designeren Lasse Spangenberg har haft travlt med at skabe en vidunderlig brudekjole til danseren Katrine Bunde. Hvis du lige står stille og lige på benet, så får jeg længden hernede. Det skal jeg nok stå stille. Se billederne og læs historien om Katrine Bundes ugelange bryllup på Lungholm Slot i det nye nummer af Billedbladet. Det er dig, der skal sige noget. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.